Hej og velkommen til Crepix og Shows. I dag har vi Jonas og Laurits og Mathias med. Selvfølgelig Shows til Jonas. Men vi går i gang med at mine lidt nu. Og så vil jeg bare sige, what the fuck. Så vil jeg bare sige, så går vi i gang. Jeg skal ikke det, når jeg skal. Vi siger lige hej alle sammen. Hej. Og der var ingen, der fattede det. Når jeg går ned igennem her. Nej, jeg kan ikke komme det. Jeg har kun 10.000. Næsten 11. Men jeg kommer i... Hvorhen? Så gør det herude. Herude. Her. Jeg drop party her. Seriøst. Ja, hvor mange har Jonas så fået? Hvor? Og han skal give en til hver. Så har han 3. Her. Mathias, prøv lige at give os nogen. Og så tryk højre klik. Spil pik. Næh. What the fuck. Hvad han for en luder. Ikke spil pik. Det er KI, og vi reklamerer ikke for spillet. Hey, jeg er Planks. Det har jeg lige glemt. Jeg har også Iron nu. Jackie Fidus. Nå, jeg har ikke flere Iron nu. Så er det Planks. Stone der er heller ikke Planks. Okay. Jeg er level 35. GG. Og så sidder jeg her med Mathias' telefon. GG. Level 6. Seriøst. Du har også lige fået 3 stacks diamanter. Jeg har også 13.000. Og jeg har kun fået 1. Og jeg har 2. Og jeg har lige 1,5 stacks log mere, jeg lige skal solgt. Så tjener det godt. Nå, du er også. Hvor meget log har du? Men for helvede, så er du langt flere end mig. Prøv lige at sige akkurat dit tal, hvor mange du har. Nej, man skal have 33 iron ore. Eller 32, før man kan sælge dem. Man kan ikke bare sælge en. Det smider jeg ud, også planker, det smider jeg altid ud. Der er ingen grund, det tager så lang tid, så kan man nå at få 20 gange mere end det hen i minen. Er der nogen, der har et stykke iron ingot eller ingot? Fuck, men nu er den blevet reset, minen. Jeg miner på fuld tryk. Jeg overvejer road, men jeg tror ikke, jeg kan.
kan man nok ikke herinde. Jo, det kan man. Jeg ved det ikke. What the fuck? I må undskylde baggrundsstøj. Men vi har altså lige en Laurits, tror jeg, der har meget baggrundsstøj. Jeg er så rig, men jeg kun i A. For helvede. Styr dig. Tror du er lidt for glad? What the fuck? Hvorfor må Jonas få alt? Jeg får ikke en skide. Ja, der er opgraderet. Hallo, jeg har ikke fået noget af dig. Der er opgraderet. Jeg har ikke fået noget af dig. Jeg har ikke fået noget af dig, Laurits. Giver du mig? Til mig. Kun én stacks. Kun så lidt. Nå, jeg fik også lige 3 stacks. Tak, Laurits. Vi kan også give jer lidt, hvis I kommer ind på serveren. Og skriver, hvem I er. Der er redstone. Jeg fik lige redstone. Og diamantblokke. What the fuck? Der var en diamantblok og redstone. Og så bagefter. Og jeg havde fjernet det, men jeg fik ikke noget ud af det. Åndssvagt. Bok. Og de siger, at man ikke må udvide op, eller man ikke må udvide blokken. Det kan man jo ikke undgå. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin. Jeg tisser i bokseren i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min tissemedicin. Er du syg? Det var ikke godt. Jones. Zeus kan man kalde dig. Big Zeus. Vi laver en giveaway til en, altså med en masse ting, hvis I kommer herind på serveren. Så giver vi jer en masse diamant og en masse log, I kan sælge, og så kommer I nok i B måske. Vi giver jer hele inventory, diamond, hvis I kommer ind på serveren. Og det er kun den første, der kommer ind. Jeg har 5. Så hellere bare tage en rotor pickaxe, altså. Hvem er Headbuilder? Ham har jeg aldrig set før. Foulum. Headbuilder. Fuck, jeg lægger ind i.